det er dejligt. Det er altså den første dag er aldrig helt sjov, fordi man ved, man skal igennem en masse test, men, men at se alle gutterne igen, det er altid en god følelse. Og nu har vi haft en lang og dejlig ferie, så vi er batterierne er lavet op, og vi er klar til at køre nu. Ja, der er ingen tvivl om, vi glæder os til at komme på ferie der i december, men går man nok glæder sig til at komme i gang igen, selvom dag 1 i hvert fald er rigtig hård? Ja, man kan sige dag 1, og generelt tror jeg, den første uge, det er ikke nogen fodboldspiller ønskeuge. Det er altid diverse test, hvor man lige skal se, hvem der har holdt sig i gang, og hvem der måske har ligget lidt på den lade side her i ferien. Ikke? Men ellers så glæder man sig helt vildt. Der sker en del også her, nogle nye ansigter er kommet til, så vi har generelt, man glæder sig rigtig meget til at starte igen. Ja, blandt andet to nye trænere. Går det opstarte lidt mere specielt, at der er nogle nye ansigter der tager imod? Jamen, det er altid, når der er nye trænerstaben, som så at de er trods alt velkendte ansigter for de fleste i truppen, ikke? Men det giver en anden tænding. Det er som om alle starter lidt mere fra scratch, og så hvis ikke man mødte ind med fuld energi og sådan noget, så gør man det i hvert fald helt sikkert, når der er nye trænere, ikke? Så det er som om, at der bliver truppen sådan lige rusket lidt, og det tror jeg er godt en gang imellem. Og hvordan ser du ellers frem til de her små 6 uger, inden det går løs i 3. Superligaen? Jamen, nu handler det om at komme i gang stille og roligt her, ikke? Og så skal vi selvfølgelig igennem de første uger her, hvor det primært er det fysiske, vi arbejder med, ikke? Og så stille og roligt, så er jeg sikker på, at Henrik og trænerteamet skal have implementeret deres idéer, hvordan vi skal gøre det. Så men nu her, det handler lige om at komme i gang og undgå de værste skader nu her, lige passe lidt på sin krop samtidig med. Men der er ingen tvivl om, at vi glæder os sindssygt meget til vi skal møde AGF herude. Ja, når det bliver alvor i 3F Superligaen, kan du sætte ord på, hvad vores mission for foråret det bliver? Jamen, der er jo et overordnet mål. Det var noget rod i efteråret generelt. Vi fik aldrig rigtig noget som helst til at spille, og det overordnede mål, det er selvfølgelig at overleve. Og vi kigger kun opad, og vi skal hente dem over os. Det er det eneste mål, ikke? Så første kamp mod GF, det kan forhåbentlig give os et godt pejlemærk på, hvad vi går imod her foråret. Ikke? 3 point der, så ved vi også, at så lige pludselig lugter vi blod. Så nu håber jeg på, at vi får en rigtig god opstart og en masse god energi og får skabt en god kultur her igen, så er jeg sikker på, at så står vi også stærkt i foråret.